Hej og velkommen til denne video. Jeg hedder Christian Schmidt fra DrawWare, og jeg vil tage dig igennem, hvordan du håndterer at lægge SNMP ind i din server. Eller SNMP enable din server, som det hedder. Der er ret stor forskel på, hvordan man gør det på en 2008 server og en 2003 server, og derfor viser jeg selvfølgelig begge dele, og jeg starter med en Windows 2008 server. Du skal ind så på serveren som administrator, og derefter vælger du nede i bunden det lille ikon, som hedder Server Manager. Når du har åbnet Server Manageren, så skal du gå ind under Features, højreklik på den funktion og vælge Add Features. Og blandt alle de funktioner, som du kan tilføje, ligger der også en, som hedder SNMP Services. Du klikker herefter på Install, og efter et øjeblik, så vil du inde i Services-listen, som ligger under Configuration, kunne finde et entry her, som hedder SNMP Service. Hvis du højreklikker på den og vælger Properties, så kan du gå ind under det faneblad, som hedder Security. Det er vigtigt her at gøre opmærksom på, at når du lige har addet servicen, så mangler det faneblad, der hedder Security, ganske ofte. Så skal du vente lidt, eller eventuelt genstarte servicen, og så kommer det faneblad af sig selv. Ind under det faneblad, der kan du tilføje dine community strings, og du kan fortælle, hvem der vil lave SNMP-forespørgseler mod den her server. Dine community strings er en slags passwords til din SNMP-service, og man skal bruge det rigtige community string for at kunne lave et forespørgsel mod SNMP, og sådan en community string, den er case-sensitiv som alle andre passwords. Med hensyn til hvem der må forespørge SNMP, så er det indstillingen her nedenunder, hvor man sætter om det er alle, eller nedenunder vedligeholder en liste med IP-adresser over dem der må forespørge. Og jeg vil klart anbefale af praktiske årsager, at du vælger den øverste, den der hedder SNMP Accept SNMP Packets from any host. Det er langt nemmere i det lange løb. Endelig kan du gå ind under den funktion, som hedder Agent heroppe, og vælge hvem der skal stå som contact og location på den her server. Den information vil automatisk blive hævet ud, når du laver en standard SNMP query mod den her server. Det er også vigtigt at gøre opmærksom på, at det der hedder SNMP traps ikke er det samme som det du bruger, når du bruger en SNMP community string og laver performance overvågning mod din server. De to ting har umiddelbart ikke noget med hinanden at gøre. Okay, så vi canceler ud af det her, væk fra en 2008 server og så tilbage på en 2003 server, som jeg har liggende her bagved. På en Windows 2003 server, der kan du starte servicepanelet og tjekke, om du kan finde en service, som hedder SNMP Service. Hvis den ikke er der, så skal du ind i start og kontrolpanelet, og så skal du simpelthen ind her og vælge under Add Remove Programs at klikke på det nederste ikon her i hjørnet, hvor der står Add Remove Windows Components. Når du klikker på den, så går den ind og undersøger, hvad der er og hvad der ikke er installeret. Det tager lige et lille øjeblik. Og mens den gør det, så kan jeg lige fortælle dig, at en af de andre store forskelle på Windows 2003 og 2008, det er, at hvis du skal enable SNMP på en 2003 server, så kræver det, at du har adgang til det medie, hvorfra du installerede din Windows 2003-server. Det kræver altså et eksternt medie, enten som en image eller som en CD. Det behøver du ikke på 2008, for det ligger automatisk på harddisken. Når vinduet nu kommer op, så kan du så klikke dig lidt ned, og så findes der et menupunkt her, som hedder Management and Monitoring Tools. Derindenunder kan du klikke Details, og i bunden her, der ligger Simple Network Management Protocol, eller SNMP, og det er den, du skal enable for at kunne lave SNMP-forespørgseler mod din server. Når du har enablet det, så kommer SNMP-servicen op præcis som en 2008-server, og også her kan du så gå ind under Security-fanebladet og ind under Agent og give de rigtige oplysninger, f.eks. Christian Schmidt og DrawWare.hq. Klik Apply og OK. Der er ikke nogen service genstart, alt virker lige med det samme. Så husk, community strings til SNMP er case sensitive, og
De virker med det samme, så snart du har tilføjet dem. Det var, hvad jeg havde at sige om SNMP. Har du flere spørgsmål, er du velkommen til at se på vores hjemmeside jorva.dk eller eventuelt ringe til os på 45 76 20 21. Hej hej!